Hele vores historie starter ud med en dejlig slægtsrække. Harald, han var søn af Halfdan Svarte, der var søn af Gudrud Jagtkonge, som igen var søn af Halfdan den Gavmilde. Og han var atter søn af Øystein Fjert, som så igen var søn af den svenske konge Olav Træhugger. Der er godt nok mange. Det er svært at holde styr på. Det fik jeg slet. Alfred havde en søn ved navn Ravkel. Han var en rask ung knægt på 15. Han havde hele livet foran sig. Han havde også en kone, men hun er ikke så vigtig. Alfred byggede en gård. En meget smuk gård. En helt fantastisk gård. Men en helt normal, kold og kedelig islandsk aften havde Halfred en drøm. Han skulle finde lykken vestpå. Skidt! Nu bliver vi nødt til at flytte igen. Kom med, kone, barn og gård. Vi skal vestpå. Jeg kommer nu, far. Ravnkel rider rundt i den smukke islandske natur. Pludselig opdager han dalen. Stop. Den dal er perfekt. Prøv at se en gang. Kig nu på hest. Her vil jeg bo. Her skal jeg bygge mit hjem. Jeg rider straks hjem til min far. Ravnkel skynder sig hjem og fortæller sin far, at han har fundet sin helt egen dal. Far, Hvad er der, min jeg søn? har store nyheder. Jeg har fundet en vidunderlig dal, der vil jeg bygge mit hjem. Det lyder fantastisk. Jeg er stolt på slægtens og din vej. Ude i verden, min søn. Byg din dal og din gård og skab din egen familie. Jeg skal tisse. Ravnkel byggede sin gård Adelbol i dalen og blev kort tid efter gift med Oddbjørn. De fik 2 sønner, Asbjørn og Tore. Ikke at forveksle med Toraen. Igen, konen er ikke så vigtig. Ravnkel går rundt og hygger sig i sin dal. Han møder mennesker, han kan lide, og kan lide mindre, som han så kommer i slåskamp med. Ja. Da han kommer hjem, offrer han en af sine mange babysæler til guden Frøj. Jeg giver dig denne babysæl, Frøj. Som tak for alt. Mange tak for babysælen. Et andet sted i Ravnkelsdal boede Bjarne. Han var gift og havde med sin kone 2 sønner, Sam og Øjvind. De var 2 raske, smukke, friske, stærke unge mænd. Konen var igen lidt mindre vigtig. Sam var gift og boede i det nordligste af Ravnkelsdal. Han var skiderig. Øjvind var derimod købmand og søfaren og rejste en del. Ravnkel havde en hest ved navn Frøjfaxe. Det var det mest værdifulde han ejede. Det var et stort og prægtigt dyr. Det var hans kæreste eje. Frøjfaxe, du er mit kæreste eje. Jeg sværger. Den mand, der nogensinde rider på dig, jeg slår ham ihjel. Jeg sværger med mit liv. Okay. Bjarne havde en fattig bror ved navn Torbjørn. Torbjørns ældste søn hed Einar. Han var en stærk og dygtig ung mand. Einar, du skal finde dig et arbejde. Jeg har trods min kærlighed ikke brug for dig her. Det er lidt sent, du siger det, far. Der er kun alt det ufaglærte arbejde tilbage. Men jeg skal nok finde noget. Einar drog så afsted til Adelbol for at søge et arbejde hos Ravnkel. Goddag. Goddag.
Jeg har hørt, at du søger arbejde. Ja, det kan være. Jeg har et meget krævende job til dig, hvis du er interesseret i det. Jeg er lige glad, hvor krævende det er, bare jeg kan være i tjeneste et år. Okay, så hør her. Du skal passe 50 hundfår dag og nat. Du skal skove alt sommerbrændsel sammen. Vigtigst af alt. Ude i dalen går min hest Frøjfaxe sammen med en masse andre hopper. Du må for alt i verden ikke sætte dig op på den, for jeg har svoret i mit liv, at den der rider på Frøjfaxe skal jeg slå ihjel. Det bliver din sidste handling her i livet, hvis du gør sådan. Ja, selvfølgelig. Jeg er da ikke dum nok til at ride på din hest. Der er så mange andre, jeg kan bruge. Men hvorfor har du kun hundfår? Det er sgu da lidt dumt. Har du overhovedet ikke hørt efter, hvad jeg sagde? Jeg synes bare, det var lidt dumt. Ejner har nu fået til opgave at passe alle hundfårene. Han går rundt og holder øje med dem. Men lige pludselig løber de væk, og han bliver en smule stresset. Det hele bliver meget kaotisk. Han ved ikke, hvad han skal gøre. Men hov, der er Frøjfaxe. Shit! Fårene slipper væk! Hvad gør jeg? Alle de andre heste er idioter! Der er en god hest! Det er dig, Frøjfaxe. Rid! Efter fårene! Ejner fangede alle fårene. Men han har reddet på Frøjfaxe. Og endelig fik vi fanget de får. Sikke en hård dag. Hvor er min hat? Hvad er det, du siger? Hvem har reddet på dig? Ejner! Jeg slår mig ihjel!